Vi er psykopater! Ja, vi er psykopater! Nej, vi er ej. Det er mig og Tobias med det Left 4 Dead. Er det ikke rigtigt, Tobias? Ja, og i morgen skulle det der med Counter-Strike. Nej, fordi jeg lægger ikke videoen ud. Nej. Så de ved det ikke. Det var fordi, at vi lavede en Counter-Strike video. Men vi bliver nødt til at putte batteri. Vi bliver nødt til at flække batteri. Eller tage batteriet ud af computeren, for at den gad at lave man lægger, og så sætte den ind igen. Ja. Men ja, det er mig, der starter nu. Så går vi. Og vi spiller, så går vi igen. Vi spiller enten... ja. Vi spiller enten vent, eller bare ligge nede. Nej, kun ved checkpoint. Når man når hen ved... når man når hen ved sådan et sikkert sted. Det kan du se. Når man når den til. Dø, man. Og skal vi også gøre sådan, så når man ligger nede? Ja, så hvis man ligger nede, så er det en anden tur. Ja. Men vi må kun bruge den der, når vi er... Hvornår skal vi bruge den der, når vi er orange eller rød? Tag den der, den er god. Ja, den er bare lyd, den godt. Ja, men den er en lille bitte smule. Oh ja, jeg har en guitar. Skal du slå zombierne, eller skal du spille musik? Det er væk, mand! Jeg skal spille musik. Musik indtil du dør en zombie. Fuck you, zombie! Fuck dig, man. Spitter. Nej, spitter! Jeg kender ikke nogen. Hallo, vi skal lige høre lidt musik. Hallo, væk, mand! Det er ikke kun mig, der er musikken her. Væk! Jeg kan slet ikke huske, hvad nogen af dem hedder. Jeg tror, jeg tiden er spitter og smoker. Og vi er Nick. Det er en digger. Yeah. Jeg vil lige lidt musik. Lad os høre, hvad den har at byde på. Stille. Det er mig, der spiller. Er det en god musik? Jeg siger down. Ej, jeg har på så meget lyd, du har mistet. Jeg siger down. Prøv lige at høre, Tobias. Okay. Hvad er det? Jeg kan ikke høre noget. Kan du ikke høre noget? Nej. Så er du godt nok død. Og jeg ses. Det var god musik. La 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 la. Fuck der, yeah! Nej, den der på. Jeg er ikke sindssyg. Hej, jeg er parkourmester. Parkourmester! Jeg havde den stol. Jar. Man kan bedre slå den dræbe Jar. Oh my god, hvor sjældent. Oh my god, jeg kan ikke redde den taber. Okay, taber. Jeg kan faktisk ikke redde hende. Det er hyggeligt. Uhyggeligt. Ikke uhyggeligt. Shit, man. Nu ligger jeg nede. Hjælp mig! Okay. Hvor er de onde mod mig? Du spiller ikke engang online. Ja, tak, nu døde jeg på grund af de der fjolser. Nick! Din pikker. Nick, din pikker. Og du starter forfra, mand! Ja. Det er min tur. Nej, jeg døde jo. Jeg lagde ikke ned. Ej. Jo, du gjorde, mand! Jeg døde jo, det er ikke det samme. Nej, jeg skulle lave noget plus. Værsgo. My turn, yay! What you say? What you get? Jeg ser dig bøsse, sagde du. What you say? What you say? Du skal ikke synge nu. Motherfucker! What the fuck, hvad laver den der zombie der? Det lader du kur. What? Jeg vil prøve at hoppe over vejen. Okay. Hallo, kom nu videre. Skal jeg den her vej? Ja. Så skal jeg dreje her. Reload. What you say? Okay. Jeg vil lukke alle bilerne, fordi der er nogle larmer på nogle af dem. Og så
løber forbi min dumme. Fuck off my face. Ah, fuck you, shit. Johnny. Oh, fuck. Politisomjen, den skal du skubbe til, og så flytte den på ryggen. Hvorfor? Fordi det er kun det, de dør af. Det er cancer jo. Og nu videre. Okay, what you say? I'm just Jackson. Lad nu være med at synge. Her er den ligger med Shelly. Machete. Nå, så laver parkour. Hey! Den var der. Den fejl begik jeg jo også. Hallo, det var derinde, jeg hørte musik. Du skal bare trykke E på den der boks. Jeg er en ninja. Og skyde. Det er sjovt. Så tryk E på den. Okay. Hvad det bliver en god sang. Prøv, hallo. Er det en god en? Og vi bare gå videre. Fuck off. Fuck you. Du skylder mig 300 kroner. Hvorfor går det så langt ind? Hallo, det er den vej, du skal. Ja, den er her. Ja. Check. Hallo, du behøver ikke trykke mange gange. Katana. Det er ikke en katana. Okay, det er ikke. Han skal op og reload. Okay, det er ikke katana. Nej. Du kan godt bare trykke på R. Hey, you shot me. Okay, vi skal her. Nej. Jeg åbner på den 16. måde. Du kan... Så jeg åbner på den 16. måde. Og jeg bare går videre helt ærligt. Det er ikke nogen tøj. Jeg vil grine som zombie der lige. Hallo, gå nu videre. Okay. Hvis du... Nej, et X. Jeg tror, der sker, når du hopper oven på en bil. Hallo, bare skynd dig derhen. Og så luk døren. I fjeset på mig. Kom her. Og så når du kommer derhen, så åbner døren. Så det er faktisk det der sker. Ding. Ja, hallo, åbn døren. Nej, det kan du ikke. Er det din tur? Ja. Okay, så er det min tur. What you say? You okay? What you say? Du skal ikke slå dig selv i skridtet. Okay, du skal bare til, hvornår klokken. Ikke uden mig, mand. Du skal bare til, hvornår klokken. Om 10 minutter. Okay. Folkens, jeg skal hjem om 10 minutter, mand. Ej. Vi kan godt nå at klare banen, men så skal vi lave en fjord. Og så skal vi skynde os lidt mere. Og hele lige mig selv. Hele mig selv. Hele mig selv. Hele mig selv. Hele mig selv. My diamond sword, it's food. Hele Hele Rochelle. Ej, Gud, hvad laver med dig i baggrunden? Okay. Så det er noget taber. Lad nu være. Jeg skal nok lade være med musikken. Også bare lade med det der, det er irriterende. Okay. Lad nu være! Skriv det der. Ej, det er sjovt.
Hele tiden. Jeg fik headshotet. Så der kommer en hel masse zombier, hvis man hopper oven på en bil. Ja, eller skyder den. Eller slår den. Goddag. Nå. Han er en ninja zombie. Den er zombie, den er en ninja. Jeg må hoppe på så. Oj, Break that. What you say? King man. What you say? Moren er mig ørn på mig. What you say? Det er min oldemor i bikini, det er sådan jeg forestiller at det. Ja, nej, zombie. Hvor meget skal du lige tage på patterne? Okay. Amor. Okay. Mammo. What? Det er zombie før, det var totalt ninja, ikke? Ja, du skulle så hoppe ud. Så skulle du igen til løb ud. Ja, og så ramte jeg hende endelig. Det var faktisk bare vildt. Du blev ved med at skyde en dame zombie. Du blev ved med at skyde en dame zombie. What? No! What? Nej, party! Se, jeg kan ikke bygge den med sådan, på grund af den har pansertryk. Jeg hedder mig selv, og kun mig selv. Jeg hedder mig selv. Ej, lærlig! Nej, min oldemor ørker mig igen. Jeg bliver ham dejligt, der bare lige. Og du vil godt have mig engang. Oh my god. Jeg er helt... Nu er det kun 5 minutter til. Og hvor skal jeg hele tiden tage op, efter min oldemor spræk? Ej. Hvor kan du spille? Wow! Lol, der plejer at være masser af zombier her. Nu er der bare ingen. Nu er der en, der lever der. Tank. Kommer der en tank? Jo, bare det. Se, se på. Jeg stikker lige mig selv op, fordi det var dårligt. Din taber. Idioter. Det, jeg løber bare meget hurtigt her. Det er taget adrenalin. Adrenalin. Ja. Hvad det gør? Lad os se. Sagt. Åh, shit, man. Godt, oldemor, hun holder ikke på mig igen. Dø, man. Jeg elsker et diamantsværd. What you saying to me? I don't know. Jeg mener, jeg tænkte, du er yngre. Okay. Jeg har ikke engang flået. Det er sjovt, at den der zombie hoppede op på den der lygtepæl. Ja, den er på tur. Mand. Døj! Døj. Den faldt bare. Okay, hvad skal vi så lave? Jeg er i gang med checkpointene. Ja, lidt. Du kan også bare lige indtil vi er færdige med banen.
Men den her gun, den er rigtig god, så jeg synes altså ikke, du skal skyde den væk. Fordi bare man trykker en gang, så skyder den 3 skud. Det er rigtig godt. Ja, men mister man 3 skud, eller bare 1 skud? Bare 3 skud. Men det går. Den har rigtig mange skud. Okay. Det er mig selv. Det er mig selv. Shit, man! Hvorfor er det bare, man glemmer luft? Ja! Du skulle være i live. En tur. Jeg skal næsten hjem. Men du bliver bare herinde, til vi er færdige jo. Nå, fordi det tager lang tid. Nej, det gør det. Nej, det gør det ikke. Det kan være ham der smoker. Han er bare tvunget. Han er klar med smoker. Ja. Og så kommer Spitter helt klart. Og så kommer, lad os se. Så kommer Jockey. Og så kommer Tank. Og så kommer Hunter. Og nu. Du kan bare trykke en gang. Ja. Du kan også godt holde den. Kan man? Ja, prøv at holde den. Det er noget, du må huske. Ja. Du kan også bare skubbe til den. Jeg har hørt jockey. Skriv med mig. Hvis der kommer en jockey, så skal du bare slå ham. Ja, og skyde ham. Og skyde, hvis du aldrig har skudt ham før. Du skubber. Hallo? Nå, den der var jeg, hallo. Jamen, jeg vil bare ikke kede mig. Skal jeg den bare lidt af? Ja, det er op. Jeg kender altså ikke lidt for det. Fucker. Du skal ikke den vej. Du skal den vej. Hey, du skal den vej. Jeg kender altså ikke det her spil så godt. Skal jeg herned? Ja, du kan jo regne det ud. Ups. Zombierne skylder mig penge, så jeg stiller deres på mig. God sang, ikke? Jo. Hallo. Hvad? Det Ej, jeg kender sgu ikke det her spil, okay? er sekunder om på den anden side. Ja! Så er det en gruppe. Skal jeg herind? Ja. Jeg kender altså ikke banerne så godt. Nej, hvad tror du ser? Okay, vi beholder det. Det og så er det min tur. Nej, det var ikke min tur. Hop ud af vinduet. Hop ud af vinduet. Du flyver bare toilettet så. Toilet. Skal det hernede? Nå, det er meget. Ind i det smadrede hus. Ikke det smadrede hus. Det der smadrede hus. Op. Op. Hallo, skal det ind? Surprise, man. Den holder bare ikke evigt. Motherfucker! Okay. Yeah. Vi håndteren. Hvad vej skal jeg?
ikke den vej. Vi slutter ikke banen på et toilet. Ja, det er det meget. Fuck. Så bliver det. Og her er noget fra. Ja. Ja. Ej, nu kan du alvor op på mig igen. Ej, det er fedt. Hallo. Du har kun brugt den der. Du har ikke med ammo. Du kan også godt bruge bomben, hvis der er mange zombier. Ikke en... Hallo, det er coach. Det er min coach, det der. Han skal coach mig. Skal op her? Ja. Du må ikke ramme så mange af bilerne. Prøv at se, om du kan undgå at stå op på dem, der blinker. Og bare løb, altså ikke smadre så mange zombier. Bare prøv at ligge hurtigere. Den blinker, den skal passe på. Ja, vi kan så smadre alle pædofile. Hallo, nu kommer der flere zombier. Det er det, jeg glæder mig til. Der kommer nemlig også flere deroppe. Hey! Det var derfor, jeg sagde, at du ikke skulle. Ah! Min tur! Det var derfor, jeg sagde, at du ikke skulle. Så din egen skud stærk. Jamen, det er jo mega sjovt, når man bare lige... Nej, det er ikke så sjovt. Ja tak, nu dør vi. Er du klar? Vi har kun 67 liv tilbage ud af 300. Nu skal jeg hjem. Nej, ikke ikke nu. Jo, jeg skal. Nej. Skal jeg det nu? Nej, Hvorfor? ikke nu. Om 2 minutter? Nej, lidt mere. Faktisk lige, så vi kan nå at klare banen. Ja. Så må... Ja. Kom nu bare alligevel. Vi er jo engang til på skibet. Jo, det er ikke engang et skib, vi skal med. Så båd! Nej. Krydstogt? Nej! Krydstogt. Nej! Hunter. Jeg gider ikke have det bliver din tur allerede. Ja! Jeg har kun prøvet et halvt minut eller sådan noget. Nu gider jeg ikke, det er også din skyld. Og så skal jeg sgu bare igen. Ja, det gider jeg ikke. Og så ørner din mamma bare på dig. Eller din oldemor. Min oldemor ørler på mig. Min oldemor ørler på mig. Min oldemor ørler stadig på mig. Ej, hvis vi spiller sammen med det der ikke? Løg, Line, det er ikke så bare sådan noget. Og så faldt hun. Eller så det godt? Nej, jeg skal se det på YouTube. Ja. Og så siger du. Jeg så det ikke, men du sagde det bare, så det lød det begge sjovt, fordi du gik og så... Det var hun. Ja, hun gjorde. På grund af, at der var nogen, der plukkede ind, så gjorde hun sådan... Hun prøver at lade på kur. Men det klarer hun ikke så godt. Ja, shit, man. Nej, du skulle ramme Marius. Nu blev det bare min tur. Væk, fans! Og mange fans! Jeg brænder mig selv.
Væk, man. Jeg vil ikke brænde mig selv alligevel. Jeg brænder bare jer. Jeg hader mine fans, det er derfor jeg har mange fans. What? Jeg hader mine fans, det er derfor jeg har mange fans. Er det pizza? Pizza! Tænk! Ja, men slå ham! Slå også Marius, slå Marius. Han er død. Et hus! Ej, det er godt nok flot. Ja, men Flot hus! Den er parkour. Au. Nej! Din tur. Nej, jeg skal hjem. Nej. Lige, den er snart slut banen. Nej! Jo, den er. Der er kun et checkpoint til, og så det sidste. Noget. Der er kun et checkpoint til, og så skal vi ind i helikopteren. Gjorde et sjovt skyde på en witch. Ja, det gjorde jeg. Jeg gjorde mig sådan her. Og så gik jeg bare væk. Og så drikker den, så ligger den bare Alice ned. Så fuck dig, Alice. Jeg kommer bare sådan. Det er ikke mig. Jeg dræbte faktisk en sjov. Jeg gik bare der. Det her våben, det er mega fedt, synes jeg. Jeg skulle ikke mere. Værsgo. Man skulle tro, hun blev døv. Det her våben, det er mega fedt, synes jeg. Hvordan synes du det? Fordi det er mega fedt, det er nemlig 16. Og på Minecraft, det er et spil, der hedder et MPAS. Og der er til at holde inde. Ready from the sky. Ready. Du kan også godt trykke kontrol. Altså CRL. Den stod lidt ting som. Handys cap. Ej. Min mor elsker zombier. Hallo, den pipe-bomb. Det er en molto. Okay. Er det ikke OP, det våben? Jo. Ikke den var. Ej, nu min oldefar. Nu er han også med på den, eller hvad? Den nåede jeg gang med uden oldefar. Det er meget. Ej, nåede du ikke det? Nej. Fordi han døde. Han døde da for et år siden. Han døde på en fødselsdag. Ej, gjorde han? Ja, faktisk. Ej, hvor synd. Eller en dag efter, eller sådan noget. Okay, det er min gave. At min oldefar dør, fedt nok. Ej, Nu er der en god gave. Du skal derover. Det skulle da ikke engang en god gave. Nej, men jeg kunne jo ikke engang huske det. Første gang, da jeg kom til verden, og jeg husker noget, det var, da lå jeg en barnevogn, hvor jeg var i 10. Og så springede jeg sådan lige 5 år senere, og så kunne jeg bare huske, hvor jeg løb op i Norge, og så faldt jeg bare med, at slå med den til jorden. Og så blev jeg måttet tidligere, så ja, nu. Men helt ærligt, du skal ikke den vej nu. Det er sjovt, der kommer lys, når du skyder. Ja. Havn. Okay, kom. Okay. Men hvis vi to skal spille sammen på et tidspunkt i Left 4 Dead, så er han ikke. Så er han ikke den del. Så jeg coach. Du har altså ikke snart på det skud. Du har sparet lidt på dem. Jamen. Ud af vinduet. Motorsav. Det er det rigtige tidspunkt. Og en musik, tag den. Fordi at du har et godt våben, men der er ikke nogen skud til. Blik dem, blik dem, blik dem. Og er det en tank?
dem i stedet for. Ej, pluk den nu. Okay. What? Der kom min anden mor. Godt, hun fik et ramt på dig. Der var min, det var bare en af dem. Det er en af vores fans. Jeg gør alt for alt. Og jeg bare flytter mig ihjel. Ej. Tag dine piller. Tag dine piller. Og du må ikke gøre sådan her, for den for sjov, ellers ødelægger den. Ja. Ja. Lad være. Du mister liv af det. Ej, hvad? Ej, ja. Du skal bede nu. Og så starte på den der maskine. Altså, du skal starte maskinen. Det har jeg lige sagt til dig. Hallo, du spilder meget af den stil. Du skal det op igen. Du skal være klar til at hoppe oven på den. Hvordan kommer jeg der? Hallo, der var en trappe lige der. Hvad? Ikke noget, det var ikke til dig. Og rulle op, fordi jeg havde lyst til at give den. Og det var det, der var. Hvor skal jeg stå og hoppe på den? Op i det her trappe deroppe. Du skal bare vinde. En gang der hoppede jeg derfra, eller senere faktisk. Eller tidligere. Hallo? Ja. Kom nu. Ikke den vej. Der er nogle gange kommet en tank der. Gør det nok. Hallo, den har panser på. Så er det lidt snart. Hå? Så. Ah! I skal bare dø. Ej, jeg kan sgu ikke det her lort længere, mand. Nu går I væk. Hallo? Ja, du er så sjov, hva'? Jeg kan se på det steder. Du må godt spille videre. Og ja, de gider ikke hjælpe dig. Jeg kigger ned på, kig. Det er derovre. De kan slet på kurs for at redde dig. Det er reddet. Hvilken vej? Den der vej. Den? Nej. Det er heller ikke. Jo, det er. Hallo, prøv at skubbe til hende. Hvad for en vej? Derinde, mand. Rolig nu. Det var det der, du kom fra. Det var der, du kom fra. Hallo, det var der, du kom fra. Gå den vej. Hallo, du skal... Gå den samme vej tilbage igen.
Jeg gider ikke det her mere. Jo, kom nu. Ja. Hvorfor? Fordi du ikke kan finde vej. Ej, lige der. Ja. Hvorfor? Vil du ikke gøre det færdigt? Jamen, du stopper den ikke vel? Please, når man skal... Det gør jeg nok. Nej, kun når den er slut. Okay? Okay, så er det bare mig. Det var også lidt irriterende, men ikke mig hele tiden. Men jeg kan godt forstå det. Men det er jo også lidt nyt for ham, så det går. Ja. Okay, det var måske lidt dumt. Ikke godt. Au, jeg døde næsten. Au, nu er jeg bare tættere på. Det med oldemor. Nu kommer jeg til mig. Nå. Og Tobias, jeg har desværre ikke mere. Ja! Jamen, jeg filmer stadig! Det var bare lige min mor. Jeg filmer mig snart. Jeg har vildt meget lyst til at klippe den ud. Lol. Han sagde, jeg begynder at kunne lide jer. Load. Det var min mor, der snakker om rumting. Hun er meget fascineret af det. Hvis jeg altså kører det. Og hvad skal vi tage? Så er det her. Og så ser jeg, hvad for nogle våben det er op. Så skal vi vaske det. Lad os se. Det er lang tid siden, jeg får shotgun. Jeg tager bare den op, den er nok. Eller sådan her. Så tager jeg pipebomb. Hvis jeg kan få fat i en. Sådan der. Ja. Nej, jeg er ikke færdig. Du prøver at vise dig noget med vinduet. What? Hvordan går det med næsen? Det går fint. Jeg filmer... Mor, jeg filmer lige. Du kan bare vise dig, hvor... Men slukker den lidt. Ja. Ja. Når den er færdig. Nå, okay. Nej, ikke god idé. Oh yeah! Op. Oldefokken får mig ikke den her gang. Haha. Shit, der er mange. Jeg er ikke stødt, vel? Yes. Og så, ja.
lige lave lidt sådan her. Ja. Cool style. Ikke cool style. Hjælp mig. Hjælp, Rochelle. Skulle I hjælpe mig? Hvorfor skulle jeg det? Du gad ikke hjælpe mig. Jeg healer mig selv. Skal jeg tage den? Ja, for jeg ved, at der er nogen her. Sådan der. Ja. Og så tager jeg sådan en her. Nej! Shit. Et løber afsted. Og du kommer over til mig. Wow! Her er den åbne zombie her. Nej, jockey, lad være. Jockey. Hjælp nu mig. Det er nok verdens værste hold. Tak. Og så kom, lad os gå videre. Fjols. Okay, der kommer han til. Jeg bruger bare den nu. Og så gør det. Piller, fedt mig. Og så sådan en der. Og så sådan en der. Og så sådan en der. Som ikke var så godt. Godt. Det var ikke så godt. Fuck, jeg hader dem. Jeg har lyst til at prøve dem. Okay, så prøver vi bare igen. Døde, det var ikke så godt. Så nu prøver vi igen. Fordi de fjolser er så dumme. Og så... Nå, det er fedt nok. Det var den gang, jeg ville have taget. Jeg skal lige høre dem snart. Okay, bare. Sådan der, kom så. Okay. Tag den i slæskebæger fester. What? Oh yeah! Og skal smaske zombier. Dø! Det er som man skal smøre med den her. Oj! Dø. Og så dø. En motorsav, giv mig den. Og ja, jeg ved godt, at den ikke holder evigt. Kom nu lidt hurtigere i dumme bots. Ud med dig.
fløj bare totalt. Jeg lander over på nogen zombie. Oliver! Ja, få den af mig! Få den dog af mig! Skal jeg give den hunde? Nej! Godt. Au, au, au. Væk. Sådan der, så er nogle ammo. Så det er videre. Noob tank. Noob tank. Oh shit. Noob tank. Noob tank. Oh! Shit, man! Ikke godt! Igen. Det er hvad jeg kalder en glitch. Han slår ned i jorden, og så flyver jeg bare afsted. Det er hvad jeg kalder en glitch. Det var anden gang, jeg dør her til. Kom nu, jeg er klar med mors. Hun siger, det har bare været et uheld. Hvordan kan det der være et uheld? Løber videre. Dø som vi er. Dø som vi. Dø som vi. Dø som vi er. Dø som vi er. Væk. Jeg vil gerne skynde mig lidt her. Nå, det gik stærkt. Op. Dumme zombier. Nu, lidt ninja. Så var ninja vi var. Oh yeah. Oh yeah. Væk. Tak. Oh yeah. Nemmere. Det ligner, at jeg stikker sig lige mellem benene. Okay, kom så. Så tager vi den her. Og så går vi. Nej, væk med jer. Sådan der, og så går vi. Sådan der. Og vi ammo. Væk, mand. Væk, mand.
bare ikke at dø den her gang. Og så bliver jeg mega nederen. Ja, jeg løber forbi tanken. Nej. Nå, tak. Han har reddet mig lige. Nå, det er nok. Og det må du får mig ikke igen. Løb. Whee! Dø. Åh shit, mand. Væk. Jeg håber bare ikke, jeg bliver sindssyg, fordi at jeg snakker, jeg snakker teknisk set til mig selv, men jeg snakker også til jer. Fordi jeg snakker jo for nogen. Det er folk, der ser min video, og så kan I høre, hvad jeg siger sådan. Og jeg er lidt en forræder her. Skyder ned. Og så skyder jeg også de andre ned. Så er det kun mig, der overlever. Det er rigtig godt. Shit. Jeg har en dårlig dag, coach. Jeg dræber dem alligevel. Og jeg ved, at jeg dropper det. Jeg håber bare, at det dør. Nej, det gør jeg ikke. Shit. Shit, nej. Nej. Løb. Nej. Se der, ikke? Hjælp mig nu. Jeg bliver glad, hvis du hjælper mig. Og ved du, ses folkens, jeg gider ikke det her mere. Jeg er lige død 3 gange. Så ses.